Du må ikke spille musik, når der er møde. Hvor vil vi have en kaffe som siger? Vi skal holde stabsmøde. Og vi går til sagerne med det samme, fordi vi er lidt bagud. Følge protokold, godkendte cifferat. Sidste referat, godt kom, måske kan sidste referat. Er der nogen, der har det til sidste referat? Nej, altså, jeg er fuldt ud. Altså, undskyld, nej, det skal vi ikke med på her. Det er Adam, han vil kalde komme med. Jeg har et bud på rejsen. Jeg kan ikke huske øens... Mollivos. Mollivos, får jeg at vide. Ej. Her. Og... Vi skal rumme lidt.